en tæt kamp, en tæt serie, og det slutter med et nederlag. Igen en tæt kamp her i kamp 7. Hvad er det for en følelse, man står med i dag? Nederen, fucking nederen, ikke? Men jeg synes, det gik ned til, at de eksekverede bedre, end vi gjorde i 4. kvarter. Men hvad gik der galt i dag? Hvad der gik galt, det er svært at sige lige nu, ikke? Det er rigtig ærgerligt at stå og se dem hoppe og danse og juble, ikke? Men igen, ja, de eksekverede bedre, end vi gjorde. De eksekverede meget bedre, end vi gjorde. Du har tidligere spillet i HC, og der har også været en del smedesang fra de Horsens fansene. Er det noget, der har gjort nederlaget mere smertefuldt? Overhovedet ikke. Jeg synes, det er fedt, at Horsens fansene kommer og støtter sammen op om deres hold, og det gør kun stemningen og kulissen meget federe. Det samme med vores fans, så jeg håber, jeg bliver ved at blive endnu bedre. Du spiller selv din bedste kamp her i serien i dag, men du har generelt haft en svær sag, hvor du har virket rimelig hæmmet af din skade. Er det korrekt observeret? Ja, altså, her til sidst var det mere form, der trykkede. Altså, når jeg kommer ind og spiller i dag, og jeg er varm, så kan jeg faktisk ikke mærke den så meget. Det er jo mere, så er jeg ikke i form, som jeg har været før. Så det er et ærgerligt tidspunkt, men jeg kan alt, hvad jeg kunne. Hvad er din plan til næste sæson? Kommer du tilbage til bakken, eller vil du gerne ud igen? Det vil tiden vise. Nu vil jeg nyde sidste uge her med holdet, og nyde en solid sæson, og så må vi se, hvad der sker.